Jamen, velkommen til. Jeg håber, I har fået lidt at spise. Og ellers så skal I bare gribe for jer. Dagen i dag, den er jo set lidt som et håb på vores side om, at I kan få lov til at og selvfølgelig mødes. Og også dele lidt af jeres viden med nogle af de leverandører, vi har. Der er mulighed for at spørge ind til det. I hvert fald, der vil ske en masse hen over dagen, som I har set også på velkomsten og på agendaen i dag. Der vil være nogle foredrag, som kører hen over dagen, som skifter lidt mellem, at I kan få lidt viden, og så kan I få et pusterum til at komme ud og snakke med de kære leverandører, der er med. Vi har leverandører inde fra Christo, Yda, Capital Safety er her. Der er Mascot. Tranemo er her, og IMG står herovre med tasker også. Så der er mulighed for, hvis I har nogle spørgsmål til dem, skriv i dem. Vi har selvfølgelig også vores egne, som altid vil være her til at hjælpe jer med spørgsmål og guide jer. Har I et eller andet i løbet af dagen, som I gerne vil spørge ind til, eller have lidt guidelines for, så skriv fat i enten Ronny eller jeg. Vi vil være her hele dagen. Kai er her også et eller andet sted at flore jer rundt. Og ellers så skal I bare gå til de her kære leverandører. Velkommen en gang mere, men først så vil vi lige tage i det her velkomst og give jer en lille indikation på, hvem Comtech er. Det vil vores direktør, Borg, gerne tage over det. Velkommen. Ja. Tak. Jamen jeg vil også godt lige sige godmorgen og velkommen til den første temadag i Comtechs historie. Vi er utroligt spændende på at høre, hvad I siger til det. Og vi er utrolig glade for, at der er så mange af jer, der er mødt op. Vi har lige et film holdt på i dag også, og det er egentlig for, at vi er ved at lave en profilvideo også til Comtech. Så ved I, hvorfor de lige står. Jeg har fået en halv time af Jens og Ronny. Det er jo så blevet til et kvarter. Så jeg har lige rendt min præsentation som forholdsvis hurtigt igennem. Som Jensen sagde, så er jeg en af tre ejere af Comtech. Tre direktører. Og min primære opgave, det er at holde styr på de to andre direktører. De er jo ret vilde. Så, nej, spørg til side. Jeg vil lige kort præsentere mig selv. Jeg hedder Morten Espersen, og jeg er, som sagt, en af de tre ejere. Og jeg har titlet salgschef og managing partner. Og det betyder, at jeg er ansvarlig for vores kommercielle del, og vores budgetter og selve organisationen. Og det er mig, den hænger på, hvis vi ikke laver de resultater, vi gerne vil. Jeg har lavet en lille PowerPoint-præsentation lige for at fortælle lidt om vores historie, og også lidt om vores forretningsområde. Vores historie, den er lidt speciel, lidt sjov, kan det være, man vil. Så vi kan se, om vi kan lage den op her. Firmaet starter i 2001, hvor Kent Munk, han synes, at det kunne være en god idé at opkøbe konkursboer med yderstand på øje. Og i den forbindelse, der snakker han med hans gamle kammerat, Kai Grausen, som arbejder i et helt andet firma på det tidspunkt. Og de starter det her firma op, hvor de opkøber konkursboer. Og Kent er fuldtid, og Kai kommer og hjælper efter arbejde. Det her firma, det opererer ud fra Kents carport i Hjertsen, tror jeg det er. Så det er sådan måden firmaet startede på. Altså, Kent han kom jo fra arbejdstøjbranchen tidligere og havde et firma, der blev opkøbt af Venus. Og det er jo egentlig jeg vil sige, hans indgang til branchen, vi er i dag. I perioden 2002-2006, der ændrer MG Import, som det hedder på det tidspunkt, fokus på forretningsområdet. Og det gør de, fordi at Kent bliver opfordret af nogle af hans gamle kunder til at begynde at sælge noget arbejdstøj igen. Så altså, han må have gjort et eller andet godt, siden de godt vil have ham ind i branchen igen. Det betyder også, at man sådan kigger lidt på navnet og så videre, for det ændrer til Comtech International. Og der ligger selvfølgelig en historie bagved, som mange spørger om, hvorfor det hedder Comtech. Og jeg var kommet til at tro, det er en eller anden EDB-virksomhed eller sådan noget, den stil der. Men de skal næsten selv fortælle dem, så det kan I spørge om senere. Men det er et eller andet med, at de udviklede et produkt, som endte med at komme til at hedde Comtech. Og så var der så et andet firma, der hed Comtech, så blev det International. Og i dag passer det rigtig godt, fordi der er vi International.
Men samme periode, så bliver vi også en sidste uge i Polen, hvor vi ejer 50% af den. Og vi har en dansker, der bor dernede, der ejer den anden halvdel. Sidste uge i Polen gør, at vi kan lave nogle specielle og individuelle løsninger, og vi kan lave et billigere alternativ til de lidt dyre mærkevarer, som er i markedet. Vi fagner en lidt bredere. I 2007 til 2010 sker der lidt på væksten, og man bliver i 2008 gazellevirksomhed, og man begynder at få øjnene op for det offshore, der ligger hernede på havnen, offshore vind. Man begynder at kunne mærke, at der begynder at komme nogle bølger derfra, og som man kan se, så stiger både medarbejdere og omsætning væsentligt i den periode. I 2011-12 fejrer Comtech 10 års jubilæum, og man udvider ejerkredsen, som det var kendt af Kaj, der havde firma, og så går jeg med i det på det tidspunkt her. Og der indskyder vi også en ny kapital for at finansiere væksten. Vi har, jer der kender os fra tidligere, ved, at vi på et tidspunkt kun havde en lille bygning herover, så har vi bygget på og bygget på og bygget det her. Så vi skulle selvfølgelig bruge nogle penge til at bygge de her ting, men også til at ansætte de rette mennesker med de rette kompetencer i forskellige områder. Så i den periode her bliver Jens også ansat, som I kender, på det helt nye område, som vi tager ind på det tidspunkt her. På det tidspunkt her er vi oppe på 14 medarbejdere også, en omsætning, der er sket betragtet. Sidste år, 12-13, der laver vi hele udbygningen og ombygningen, bygger det her. Og vi indfører også et lagersystem, så vi kører i dag med fuld integreret lagersystem med stregkoder, med scanner, med hyldeplaceringer på alt, maks minimum bestillinger. Ja, selvfølgelig alt sammen for at kunne servicere vores kunder, og selvfølgelig have de rigtige varer på lager. Og vi har et stort lager. Det har vi, fordi vi vil kunne levere nu med det samme. Og især alle offshore- og vindfirmaer, som I selv ved, har jeg brug for, at vi kan levere det her med det samme. Det koster mange penge, når man ligger og venter på et eller andet. Sidste år, da vi kiggede på, hvordan vores omsætning lå, fandt vi så også ud af, at vi faktisk havde en omsætning på 70%, der lå i offshore vindbranchen. Og ved udgangen af 2013, der er 20 medarbejdere, der omsætter 40 medarbejdere. Så har vi det år, vi er i gang med, som vi afslutter på mandag. Vi har forskudt regnskabsår. I år er vi i gang med at implementere ledelse- og kvalitetssikring med henblik på at blive ISO-certificeret i 2015. Og det er igen et led i at blive bedre og dygtigere og kan lave en bedre service. Og selvfølgelig også at kan optimere vores egne ting og dermed også optimere vores indtjening osv. Vi etablerer også en kursusafdeling i forhold til træningscenter, hvor vi har fået en master op uden for os, hvor vi kan lave noget træning i. Og det vi er egentlig ved at sætte lidt i system nu, er at komme lidt i gang, skal have sat endnu mere i system. Vi gør endnu mere. Og vi er nu over på at have 6 medarbejdere i vores faldsikringsafdeling. Vi har Jens og Ronny, som er vores eksterne og vores kursusfolk. Og så har vi Kai, som er sådan lidt all-round på meget af det. Og så har vi 3 i vores lagerafdeling, som står for betjening af kunder, og de står for at lave service på blog og sale og hvad ellers kan man. Vi har afsluttet regnskab nu her, og vi er 26 medarbejdere nu, og vi rammer 65 millioner i år. Så det er en sådan voldsom vækst, vi er igennem, og det har selvfølgelig været lidt af en udfordring i forhold til at ansætte så mange medarbejdere og få hele organisationen og det hele til at følge med. Men det er faktisk lykkedes. Hvis vi går ind og kigger på vores kunder, så har vi ikke mistet nogen større kunder i den proces der. Så det er jeg faktisk ret stolt af. Så er der lidt om vores produkt. Produktpalette. Og der har vi jo, som det hele startede med, det var med arbejdsbeklædning. Og der har vi alt det, der hedder flammehæmmende og antistatisk. Og det kører vi både med vores egen Holtex-regi, som vi producerer nede i Polen, som er godkendt af Force, og som er et billigere alternativ til mærkevarerne, som Trane for eksempel, som vi sælger rigtig meget af os. Og vi er bare lidt hurtigt igennem. Vi har Hi-Vis tøj selvfølgelig også, både fra vores mærkevareleverandører, Trane, Mor og Maskot.
blokklæder, og så har vi igen nede fra Polen af, hvor vi har et billigt alternativ. Og vi har almindelige arbejdstøj til håndværkerne også, igen, både fra Poltex og fra vores mærkevareleverandører. Egen produktion. Hvor en anden fordel det er, at hvis vi har en kunde, der har et behov for noget special arbejdstøj, eller hvor tomstoklommen sidder anderledes, eller hvor det er et eller andet, så kan vi lave det også. Selvfølgelig skal der en vis mængde til. Vi har også en anden fordel ved det i Polen, i forhold til dem, der producerer i Kina, det er, at vi kan få tingene hjem i løbet af et par uger eller tre. Det typisk tager over 15-16 uger for Kina. Så har vi profilbeklædning. Alt inden for profilbeklædning, pullover og skjorter, habiter, whatever, med logo, med navn, med hvad man ønsker. Sikkerhedsfodtøj er også en stor del af vores område. Vi har 4-5 mærkevareleverandører inden for det område. Og favner rigtig bredt, har både til håndværker til hele offshore-branchen, inden for alle sikkerhedsklasser. Og alle overfylder, overholder de normer, de skal. Så har vi personlige værnemidler. Vi har alt inden for åndedrætsværn, hjelme, briller, handsker. Overlevelsestragt og redningsvest er noget, vi har taget ind her for... Vi har haft lidt af det i flere år, men i år er vi blevet vikingforhandler af deres produkter. På alt deres overlevelsestragt og redningsvest, både med og ude PLB og helikopter og vest og hvad ved jeg. Det er et samarbejde, vi er rigtig glade for, og det er kommet rigtig godt i gang. Vi har lidt muljenprodukter også, og kan skaffe noget hjem også. Vi har lidt på land. Så har vi det der nye område med faldsækning, som de fleste af jer jo kender. Der har vi specialister til at tage sig af kunderne der. Og vi kan tilbyde eget serviceværksted. Vi kan få tingene hjem her og servicere tingene, og vi indkalder også tingene. Og vi kan også tage ud i virksomhederne og servicere. Så det er sådan lidt efter, hvad behov man har. Så har vi kurserne, som vi er begyndt på, som vi er ved at sætte lidt mere i system. Som vi ikke er helt færdige med endnu. Men der er sgu lidt i gang. Men der kommer vi til at tilbyde kurser i de her forskellige muligheder, vi har. Højre morgen. Så der igen, det er Jens og Ronny, der står for det indtil videre. Det er ikke nemt, når sådan kompresser, der går i gang. Vi kan også lave skræddersyde løsninger på faldsækring, så det passer lige til den enkelte kunde eller virksomhed. Og så har vi altid udstyr på lager. Igen, vi har et stort varelager, og det er fordi vi ønsker at levere med det samme, når kunden har behov for det. Og der kører vi knivskarpt på vores lagerstyring og kigger på, hvad vi sælger og hvad vi omsætter af produkter, og så lægger vi et minimum beholdning ind af de varer, der går. Og ellers så er vi i den heldige situation, vi har nogle gode leverandører, som leverer typisk med 1-2 dages leveringstid. Så har vi taget et nyt område ind, som et eller andet sted måske kan se ud til at falde uden for hele produktpaletten. Men det kom så af Allan, som er vores key account manager på arbejdstøj og, på arbejdstøj og profiltøj, siger, at når vi sidder ude ved kunderne alligevel, og vi tilbyder alt det andet her, hvad sker der så ved at spørge, om vi ikke skal sørge for deres julegaver også? Så det valgte vi at tage ind, og det har også været en god succes, og vi startede op sidste år og har leveret en del julegaver. Og grillhandsker for eksempel, Weber grillhandsker har vi leveret den virksomhed. Så det har vi taget med ind under vingerne her også. Så har vi vores mission, eller vores berettigelse til at være. Det er, at vi vil skabe maksimal sikkerhed og trivsel for vores kunder. Det vil vi gøre ved at være gode til service og rådgivning. Og vi vil vide alt om det, vi roder i. Så vi vil uddanne alt vores personale i de rådgiver. Vi vil være bedst service hver tid. Og vi uddanner vores medarbejdere. Så har vi det, vi kalder en Comtech-DNA, som er en forenkling af vores værdigrundlag. Vi har lavet et værdigrundlag i firmaet, som består af 5 leveregler, som vi vil implementere i alle vores medarbejdere. Vi har fået mange nye medarbejdere fra alle mulige steder, og vi er så i gang med den opgave her nu at fortælle dem, hvad vej vi vil, og hvad for nogle værdier vi lever efter her. Og der har vi så lavet
5 leveræder. Og nu vil jeg ikke gå dem fuldstændig i detaljer, fordi det er noget i overskab, så ligger der nogle punkter ind over hver. Men det er sådan noget som, at kunden er altid den vigtigste. Vi tager ansvar for vores virksomhed. Vi inspirerer og motiverer hinanden. Vi tager fejle og indrømme fejl, og så siger vi tingene, som de er. Under hver af de årskab, så ligger der nogle punkter ind under os, som vores medarbejdere får penge til at leve under, og vi selv lever under. Og så lidt for enkelt, så kalder vi det Comtech DNA. Service, know-how, nærhed, tilgængelighed. Service, det er, at vi er der, når jeg har brug for det. 24-7, 365 dage om året. Vi kører gerne ned og åbne, uanset hvor det er. Og så ved vi, hvad vi snakker om. Vi sørger for at uddanne os, eller ansætte os til kompetencer, så vi kan servicere alle med de produkter, inden for de produktområder, vi har. Og nærhed, det er noget med, at vi er tæt på jer, og vi forhåbentlig får jer besøgt ofte nok, og I føler, at vi er tæt på jer. Og tilgængeligheden, det er lidt det samme. De har tingene på lager, og vi er åbne, når der er behov for det. Så har vi også en vision, eller en drøm. Jeg kan nok heller kalde det en drøm. Det skal vi alle sammen have et eller andet, når vi går stræber efter. Det første punkt i vores drøm, og det er sådan noget, der ikke er så målbart, det er, at vi vil være den bedste og den foretrukne og mest værdiskabende aktør inden for vores forretningsområde i Danmark. Det er sådan, det er nu. Det er sådan, man kan kigge på hver år, og det er meget lidt til. Derudover så vil vi faktisk også have det sjovt, når vi går på arbejde, og vi vil også være lønsomme. Vi vil også have nogle glade medarbejdere, skabe nogle glade medarbejdere, have en god kemi her i firmaet, som kan smitte af ud på vores kunder også. Og så har vi den, som heroppe på Vestkyst i Vestjylland ikke er så godt at snakke om, men jeg gør det nu alligevel, fordi vi vil godt vise, at vi har nogle ambitioner. Og det er, at vi har lagt en 3-årsplan, der hedder, at med udgangen af 16-17 i vores regnskab, så omsætter vi for minimum 100 millioner kroner. Og det gør vi gennem organisk vækst eller og indkøb af andre virksomheder. Ja. Og det er jo en drøm, det må vi se om vi når. Nu har vi også noget at stile efter. Det håber jeg selvfølgelig, at vi kan være så dygtige, at alle vores kunder er tilfredse med os, og selvfølgelig anbefaler os til andre. Og selvfølgelig skal vi også selv tælle lidt mere ud. Det er lidt sjovt, som mig alle nogen har snakket om. Han har været her i 2 år nu, som han siger. Morgen, det er fandme utroligt. Jeg har ikke været ude og opsøge en eneste kunde, men det kommer bare af sig selv, så deler vi det rundt. Og det må jo fordi, vi går et eller andet rigtigt, og der bliver snakket lidt i branchen. Vi er rigtig glade. Jeg skal lige se her, om jeg glemmer noget. Ja, jeg kan lige hurtigt nævne også, hele vores koncept er bygget op på at være, man kan ikke sige one-stop-shop, men vi kan ikke levere alt, men vi vil gerne levere alt inden for vores produktområde, hvad kan man sige, sådan at I kan handle et sted. I skal ikke et sted ind og købe arbejdstøj, et sted at købe sikkerhedsudstyr og et sted at købe profiltøj. I kan komme her, og så har vi nogle mennesker i hver eneste afdeling, der kan hjælpe igennem. I kan krydse hinanden og tage med hinanden ud og holde salgsmål. Så man kan handle et sted og få alt inden for de her områder. Så laver vi også det, der hedder webshop-løsning, og det kommer vi til at lave meget mere af. Vi er lige ved at lancere en ny hjemmeside her, der kommer om lidt, hvor vores lidt mindre kunder kan få et login, og så logger man ind der, og så får man sin prisaftale frem, og man kan vælge produkter med både billeder og beskrivelser og generere ordre og så videre. De lidt større kunder, der har vi i dag kundetilpasset webshop, der er tilpasset med produkter, som man ønsker, og med sin prisaftale, og det kan være både, hvor man har point, og hvor man penge, eller hvor man er bare, at der er en, der sidder og administrerer og går ind og bestiller. Alt sammen med henblik på at gøre det mere simpelt og mere økonomisk for vores kunder. Frem for at sende folk herned, så kan man bare bestille på webshop, så leverer vi varer. Så det gør vi også meget mere i, så hvis der sidder nogen og har et ønske om sådan nogle ting, f.eks. en webshop, så er det i hvert fald noget, vi gerne vil snakke om. Så det bliver meget mere, og vi taler rigtig meget. Så jeg tror, det var det. Har jeg brugt 2 minutter for meget? Eller for lidt? Så jeg vil bare ønske jer en rigtig god dag, og vi glæder os rigtig meget til at høre, hvad I synes om dagen. Og så vil vi jo da overveje, om det er noget, der skal være tilbagevendende begivenhed med forskellige emner, eller hvad det kan være.
Så god dag, og håber I får noget brugbart vand herfra. Ja, tak til Morten. Vi har, Jens og jeg, vi hørte et super, super spændende foredrag omkring hængetraumer for ikke så lang tid siden. Og lige da det var slut, så får vi op til Finn og sagde, det der, det vil vi gerne høre igen. Og vi vil gerne tilbyde det her foredrag for vores kunder, fordi der var mange af vores kunder, der ikke var nede og hørte det. Så Finn han sagde ja, Finn han er overlæge, og han har nogle rigtig spændende betragtninger omkring hængetraumer, som han vil holde lidt foredrag omkring. Så tag godt imod Finn. Ja. Til daglig arbejder jeg på Sygehus Sønderjylland, der består af fire sygehus, Haderslev, Sønderborg, Aabenraa og Tønder. Og det er egentlig beskæftigelse, når jeg på arbejde. Det er overvejende organisering af behandling af svært tilskadekommende patienter. Og så står jeg for alt hjertestående undervisning på Sygehus Sønderjylland. Så det er sådan, det er mere akutte, jeg synes, det er spændende at arbejde med. De der hængetraumer, det er jo ikke sådan noget, der er skrevet tonsvis af litteratur om, når man går hen og søger på det. Det er faktisk ikke skrevet så meget om. Og det er forholdsvis nyt, man er begyndt at interessere sig for det, synes jeg. Det tidligste, jeg kunne finde, det var faktisk fra 1968. Og sådan inden for lægevidenskab, der er det altså meget kort tid. Så er det faktisk ligesom været ude af billedet i mange år, så er det begyndt at dukke op igen her de senere år. Men vi kommer ikke udenom, at vi har situationer, hvor det går galt. Og det, man forstår ved et hængetraume, det er den situation, hvor der er en, der falder ned, som så hænger lodret, ligesom ham der, og så ikke kan bevæge benene, eller ikke sørger for at bevæge benene. Og det er det, vi skal prøve at se på, hvad der egentlig sker, når man er i den situation. Det handler om noget fysiologi, men det er absolut ikke raketvidenskab. Det er helt elementært. Så det skal vi prøve at kigge lidt på. Men allerførst så skal vi lige se, hvem er egentlig risiko for at havne i den situation her. Det er der jo rigtig mange, der er. Det er dem, der kravler rundt på bjergsiderne. Og det er dem, der er ude og arbejde og falder ned. Der er også en, der kan komme i problemer der. Under 2. verdenskrig, der var der nogen, når de sprang ud med faldskærm, så blev de fanget i et eller andet træ, kirketårn eller hvad det kunne være, og så hang de der og kunne ikke komme ned. Og så på et tidspunkt, så bliver man altså temmelig træt, og så falder man i søvn. Så går det galt. Så hænger man bare med ben dinglende ned. Den der situation, hvor man redder nogen op i en helikopter, der går det også galt nogle gange. Der kan være lidt andre ting, der spiller ind i den der situation, fordi de, der bliver hængt op fra vand, de er som regel svært at afkøle. Men det er et eksempel på, at man kommer ned fra kontakt med dem i redningsbåden eller vandet, hvor de ligger, og snakker med dem, og så rejser man dem op på den måde der, og når de kommer op i helikopteren, så er de døde. Det er stort her. Ja, det er rigtigt. Der var rigtig mange. Så kan man sige, er det noget nyt, det her med de her hængetraumer? Nej, det tror jeg ikke, det er. Så vidt jeg husker, så blev det beskrevet som om ham her. Han døde af tørst. Det tror jeg ikke på, at for at se. Han blev sømmet fast. Så han kunne ikke bevæge sin ben. Og når man er i den situation der, og man ikke kan bevæge benet, så er det går galt. Så jeg tror nok, der er noget bibelhistorisk, der skal skrives om. Men vi skal lige prøve at kigge lidt på, hvordan vi egentlig er indrettet. Vi er egentlig indrettet her med noget væske, og det er vores blod. Det skal pumpes rundt, og det er altså også en pump, det gør vores hjerte. Og så skal det pumpes ud i nogle rør i vores blodkar. Det er sådan, vi er indrettet. Ganske simpel mekanik. Og hvis det skal se lidt mere realistisk, så kan det jo se sådan her ud. Vi har vores hjerne her, lungerne, så skulle der gerne være en hjerne her. Og så har vi også vores kredsløb, som er illustreret med det her. Når jeg nu står her, så er det ikke noget problem med at få pumpet ned i benet. Det er værre, når det skal den anden vej. Fordi vores hjerte, det er en pumpe. Og det kan kun pumpe. Det kan ikke suge. Så det er altså ikke sådan, så blod
at vores hjerte det kan suge blodet tilbage igen fra vores kredsløb på periferien. Det kan det ikke. Det kan kun pumpe. Og det gør det så. Men hvordan kommer blodet fra hendes ben ind tilbage til vores hjerte? Det skal jo altså køre rundt. For det vil jo så begrænse, hvor meget vi har af det. Jamen, der er to ting, der så gældende her. Og det er nogle trykforhold. Og så er det vores venepumpe. Hvis vi lige starter med at kigge på vores trykforhold. Ja, sådan. Så får aflast, så eventuelt, du kan ikke lukke mig, men tag sådan en rundt om benene, som jeg vil kunne stå i her. Ja. Ja. Sådan her, for at tage trykket af lige her. Ja. Men altså, nu kan vi jo spørge Finn, men jeg vil give dig ret. Selvom så vi træder op i den her, så aflaster vi den her, men vi vil stadigvæk hænge sådan. Ja, jeg tænker bare på, når du står på den måde. Ja, jeg bruger musklerne for at stå. Ja. Stå op og balancere. Men du ligger din linje på. Du på benene op i løjet eller op i vandret. Ja. Det afgørende er at støtte venepumpefunktionen, som Finn han. Fordi det er hele forudsætningen for en recirkulation, og recirkulationen er forudsætningen for at modvirke forsuringen i blodet. Så muligheden for at aflaste trykket, det er fint nok, men samtidig at støtte venepumpefunktionen. Det er den, der afgør. Du skal jo bevæge dig lidt. Ja. Så lige snart du kan flexe med dine ben og vippe med dine fødder, så arbejder venepumpen. Men det er bare ikke det, undervisningen har kørt på. Det er egentlig bare, at man strammer op, og så strækker benen ud og aflaster. Det er ikke, at man holder gang i venefunktionen. Vi også og derfor er det fint, at det kommer op her. Finder en af verdens modigste mænd, fordi der er så mange spøgelser i det emne her. Så det. Ja, så det jamen, vi kan prøve at lave forsøg. Nu prøver du at gå op i den, så står du 10 minutter. Altså, jeg skal ikke gøre det lige her. Prøv lige at høre, Finde, jeg skal være slag 4. Ja, det er læge nu, ja. Men det er, man skal øve i benene. Det er det, det handler om. Men det er alldeles riktigt, som du säger. Men vi har ju gått från vad är mest obehagligt idag. Det är att hänga och känna hur blodet snörs av här. 5 minuter så är det väldigt obehagligt. 10 minuter. Jag har också fått fat i Bo Sander från Kristo. Som er ansvarlig for blandt andet redningsudstyr. Han kan præsentere sig selv meget bedre end jeg kan. Han vil fortælle om ny standard, der er kommet med nogle nye krav til redningsudstyr. Og samtidig vil de fortælle om et nyt redningsudstyr, som Christo har udviklet. Så tag godt imod Bo. Tak for det. Fornemt. Det er næsten som om vi er til koncerten. Ja. Som sagt, Bo Sander, jeg sidder som produktchef på Kristo. Kristo er en del af den svenske industrikoncern Skytter. Vi har 2.800 kollegaer, og i Kristo findes rester af den gamle danske virksomhed Rescue, som i mange, mange år var fast forsyner af højderedningsudstyr til Vestas. Er et af de spøgelser, der er flyttet med fra dengang, og sidder nu oppe i Halmstad. Og har blandt andet haft fornøjelsen af at være produktudviklingsansvarlig på vores nye redningsudstyr. Jeg har også en vis erfaring fra en gang imellem, så sådan nogle tekniknørder som mig. Vi kaster os direkte ned i emnet og boldrer os i alle de her fantastiske termer, som vi er så glade for. Hvilket betyder, at man kan se gradvist, så falder de forskellige lyttere af, også dem, der gerne vil være høflige. Derfor kunne jeg godt tænke mig lige at få en eller anden idé om, er alle med på, hvad konceptideen med højderedningsudstyr er, primært når vi taler vindmøller eller andre høje konstruktioner? Er der nogen, der er fuldstændig blanke omkring konceptideen? Det er der ikke. Super! Som udgangspunkt handler det jo om dels at etablere en sekundær redningsvej, hvis de primære adgangsveje bliver blokeret af den ene eller den anden grund. Derigennem at sikre, at den totale mængde af folk, der kunne havne i kritiske områder, har en mulighed for at skaffe sig vejen via den sekundære redningsvej, og eller kunne udføre en mørkeredning. Det er formålet med standardiseret højderedningsudstyr. Og de siger, en ny standard, det er også korrekt. Den er ikke helt ny mere, den er fra 2011.
og den løber stadigvæk parallelt med den gamle standard for højderedningsudstyr. Og når vi taler højderedningsudstyr, der kan de ting, jeg nævnte, så er det to forskellige tekniske standarder. IN341 og IN1496, 341 for nedfiringsdelen og 1496 for den del, hvor vi skal løfte. Christo passerer i år 60.000 leveret højderedningsudstyr. Og i dag er det en global business, hvor absolut hovedparten af vores forretning er vindmølleindustrien. Vi har lige hævet en instruktør hjem fra Bodø i det nordligste Norge. Vi har nogle gutter, der går og prøver på at undgå at blive ramt over i Krim. Der skal også køres kurser. Forhåbentlig falder de på plads derovre på et eller andet tidspunkt. Og min gode kollega Michael Gulvert, vores uddannelseschef, er på vej til Indien. Og sådan foregår det hele vejen rundt, og er super spændende business. Og heldigvis er det jo uhyre sjældent, at der sker noget. Og så kan man sige, at hvis man kigger på den gamle standard sammenholdt med den nye standard, så er det i virkeligheden lidt af et mirakel. Dermed ikke være sagt, at de gamle udstyr er dårlige. Det er de absolut ikke. Men der er kommet en række meget, meget intelligente, bekvemme ændringer i den nye standard, som er rart for eventuelle kunder og brugere at kende til. Den gamle 341 for nedfiringsudstyr, den certificerede udstyret på 100 kilo, massiv masse og ikke andet. Det var det, den var godkendt til. Og de 100 kilo, der kunne producenten så vedtage, hvor langt man ville køre ned. Stort set alle eksisterende udstyr på markedet er mellem 15 og 20 år gamle nu. Når man så går i gang med sådan et udviklingsprojekt, så handler det jo blandt andet om at identificere og isolere, hvor er kædens svageste led. Og uanset hvad man gør med det pågældende udstyr, så ender man med, at linetermineringen, der hvor man laver et øje og sætter karbinkronen i, det er det svageste led. Skridt på dagsordenen, det er Johan Graf fra firmaet Capital Safety, og jamen, du kan selv køre videre. Hvis der er nogen, der har de store problemer med svensk, så sig I bare til. Jeg fatter ham nemlig heller ikke altid. Jo, vist, jeg gør det. Bare ikke, når vi prøver i telefonen. Så værsgo, Johan. Tak. Velkomna hit. Jag heter som sagt Johan Graf och arbetar sedan 15 år tillbaka för ett företag som heter Capital Safety. Vi är producenter av fallsäkring och det är det enaste vi gör. Vi lejer inte med någonting annat, kun fallsäkring. Vi jobbar med två huvudprodukter som heter Sala och Protecta. Det är två brands som vi jobbar. Vi är ett amerikanskt företag idag. Och vi är störst i världen som producenter av fallsäkring. Vi har cirka 30 000 produkter inom fallsäkringsområdet. Vi finns över hela världen och vi är cirka 1100-1200 ansatte som jobbar. Har ni förstått lite grann om vilka krafter vi har emot oss i naturen? Det här är en meter. Vad kommer den här att väga när den här träffar marken? Om den träffar marken. Från en meter, 100 kilo, 1000 kilo, right? Nu får vi ett lite annat förhållande när vi har ett rep så vi får ett snabbt stopp
Vi får ett snabbare stopp än om vi faller rakt ner i marken. Vi kommer att få krafter, och fråga mig inte hur, men vi får krafter som verkar den vägen också. Vi får en returkraft som inte är helt oväsentlig, och det kommer vi se här. Så minst 1000 kilo kommer den här loddet utsättas för. Är det någon som, kan vi få en gissning vad det kommer att bli? Vi har en liten tävling, tycker jag. Den som kommer närmast vinner en resa från Kanarieöarna. Mer än 1000 kilo. 1500. 1250. 1200. Då tittar vi. Och sen lägg märke till hur loddet beter sig när repet sträcks. För det här är inte mjukt och fint, kan jag tala om. Då kör vi. Du var väldigt nära. Du får en resa från Kanarieöarna. Såg ni hur den studsade? Vi har mätt upp första studsen till hälften av det här. Så kan dem, der har lyst, og dem, der har lidt lyst, der bare lige skal have et ekstra skub, de kan få lov at komme op og prøve. Så kravler Michael op i masten, og jeg skal nok hjælpe med at få en sele på, så vi kan få jer sikkert op og sikkert ned. Så lad os trække om til masten. Træk dig om. Tak. Jeg kan bare gøre det. Det er herligt. Sådan er det. Jeg har roligt noget her. Det var super, det der!